Hvorfor får du ikke den brune med? Jeg så. Den er ikke bagved dig. Nå, man skal have din nede i jakken. Du kan få lidt plastikpose. Ja. Ja, det kan selvfølgelig godt. Det er længe siden, du har ikke set sådan, du har var. Sådan en har vi selv. Sådan en har vi selv til at komme. Jeg siger, om jeg har det her, der er sagt, du burde selv, jeg godt fornemme mig. Det er en hand. Ja. Er der noget, du importerer igen? Nej. Køge? Nej. براكم روح يا اعلام تعال شوف الاعلام كذب ليش يقول لك الاعلام كذب؟ هاي بعد يلا يلا Ja, jo. Og jeg er ikke engang før i dag. يلا دالي Okay. هاتي لك عقيل